Hej og velkommen til Krea-kanalen. I dag så vil jeg gerne vise, hvordan man laver cookie i kop. Og cookie i kop, det er en rigtig let kage, som kun tager 5 minutter at bage. Og du skal bruge en spiseske fuld smør, lidt salt, 35 gram chokolade, en æggeblomme, 3/4 deciliter mel, 2 spiseskefulde sukker og en teskefuld vaniljepulver. Først tager du en spiseskefuld smør. Smøren skal i mikroovnen i 25 sekunder. Nu skal du have melen, sukkeren, saltet, vaniljepulveren, og ægget i. Og til ægget, der skal du lige have en ekstra kop, fordi at du skal kun bruge æggeblommen. Og så skal æggehviden ned i den anden skål. Så skal det hele røre sammen. Og hvis dejen bliver lidt for tør, så kan du eventuelt hælde lidt mælk i. Jeg hælder en lille bit smule mælk i, fordi at min blev lidt tør. Så skal chokoladen i og blandes ind i dejen. Så skal cookien ind i mikroovnen i 40-60 sekunder, alt efter om du vil have den gennembagt eller ej. Spis cookien imens den er varm.